Så står vi her på vores teltpodie, hvor vi vil prøve at kigge lidt på de forskellige nye modeller fra Isabella i år. Og noget af det tilbehør, man kan få til den. Den første, vi står ud for, det er Isabella Capri North, som er 2,5 meter dyb fortelt. Og i de her nye North-farver, den var faktisk også i den farve her sidste år. Den er monteret med et Eclipse Mini soltegl, som er et ekstra soltegl, man kan sætte på for at lave sådan en lille løsning herude foran. Størrelsen, vi kigger på, er en 940 i skinnemål, og den koster 18.691 kroner, eller finansieret rentefrit over 10 måneder for 1869 kroner i måneden. Så den mulighed har man, hvis man godt vil have et nyt fortelt til næste sæson, uden at skal hive tæt på 20.000 ud af budgettet.